Hej, velkommen til Tokkekøb Hegn og mountainbikesporet i skoven. Her vil du blive taget igennem, hvad du kan forvente at opleve, når du kommer ud og kører mountainbike. Det er et godt begynderspor med masser af flow, og jeg håber, at du bliver lige så begejstret for det, som jeg er. God fornøjelse. Allerød station, cirka 30 km nord for København. Bag mig er der en stor parkeringsplads, så det er et godt udgangspunkt for at køre, hvis man er i bil. Og lige herovre bag det røde hus starter skoven og sporet. Her fra stationen er vi nu kommet ned for enden af Tjørnevej. Der starter sporet, og man kører cirka 2 kilometer ind. På et tidspunkt krydser man Kongevejen, og så kommer man til spor, hvor det deler sig, og der drejer man til højre. Der kører man en rundstrækning, som er cirka 9 km langt. Og efter rundstrækningen kører man tilbage til Allerød station af den samme vej. Så samlet har man kørt cirka 13 km, når man har gennemført sporet i Tokkekøb Hegn. Der er forskellige svære kategorier, men generelt er sporet nemt og let tilgængeligt, og er du begynder, så kan du fint komme igennem. Et stykke ude på sporet, endnu et sted, hvor der vejen skiller, eller sporet skiller, hvor man kan køre op i Store Dyrehave. Er du en mere øvet mountainbike-rytter, jamen så vil jeg bare anbefale, at du drejer gashåndtaget i bund og kommer derud af, fordi der er bestemt også gode udfordringer til den mere øvede rytter. Is there a speed limit up in the sky? Or does it matter how fast I may fly? You said you love me, and now my heart sings. Since I found you, will I own everything? Since I found you, will I own everything? Vi er mange midaldrende mænd, der synes, det er fedt at køre mountainbike, men det kunne også være dejligt, hvis vi så lidt flere unge mennesker herude. Eventuelt også nogle flere kvinder, vil være dejligt. Sporet er klar, skoven er fantastisk, så det vil være skønt, hvis flere benyttede af det. Det vil også være dejligt. Jeg ved, at løberne i de lokale Blovstrød-løbere, de bruger det, men det kunne bruges endnu mere, det her spor, for dem, der vil have, hvad der svarer til cirka en imitageløb i skoven på spor. Den er nemlig lidt over 13 km hele ruten. Den her stenforhøjning er en grav, og den har stået der i over 5.300 år. Og med det vil jeg bare sige, pas godt på skoven, også for de kommende generationer.